det sandt? Det er øverste opgave. Jeg vil ikke have sang i hovedet. Det er ikke sandt. Tak fordi I kom. Og have en rigtig dejlig weekend. Nej, det er dejligt, at alle sammen gider at komme for vores skyld. Helt ude på stranden. Og lidt helt hen på caféen. Og vi skal lige have et glas rundt, så vi kan skåle sammen. Og når vi har gjort det, jamen så er vi jo færdige med denne her del. Så dejligt, I kom. Og så skal vi skåle lige om lidt. I skal bare have noget i hånden først. Og det kommer vist bagfra.